Jeg mangler lige at vise, hvordan to opgavetyper fungerer. Og det vi ser på her, det er noget, der hedder Power Rule, hvor man skal gå ind og bestemme den afledte af en funktion. En funktion y, der afhænger af x. Og nu får jeg så givet et eller andet udtryk her, hvor vi får at vide, at ved x lige 2, der er hældningen 7, og så skal vi bestemme værdien af k. Jeg vil meget gerne lige have noget, jeg kan tegne på, fordi vi har y lige med k x i tredje plus 2 kx, og hvis vi differentierer det, så bruger vi den her regel, der hedder d dx x i n'te, det er n x n minus 1. Så når vi differentierer udtrykket herop, så får vi y mærke er lige med k. Det er bare en konstant, vi holder ned foran, så har vi et tretal ned foran. X i 3 minus 1, altså i 2. Så plus 2 gange k gange. Og så x differentieret, det bliver bare x selv, eller 1. Så det bliver den her værdi. Vi kan også lige skrive det som 3. X i anden plus 2k. Og så får jeg at vide, at den her værdi er 7 for x lige med 2. Så kan jeg ellers bare prøve at indsætte x, og så se, jamen, hvad må de andre værdier så være. Hvis vi siger 3 gange k gange 2 i anden plus 2 gange k, så har vi 3 gange 2, 6 gange 2, så er det 12, så det er 12k plus 2k i med 7, og alt det er 14k, så må k være lige med en halv. Igennem den. Og opgaven er lidt det samme her. Vi differentierer igen y, så får vi 2 ax plus 3. Så får vi at vide, at ved x lige 2, der ser jeg altså på 2 gange 2 plus 3, der skal hældningen være minus 5. Så skal vi have løst den ligning her, så det bliver noget med 4a plus 3 lige med minus 5. De der 3 kan jeg flytte over på den anden side, så er det 4a med minus 8, altså a må være lige 2. Og så fik jeg regnet forkert. Det må være minus 2. Sådan. Så det var to eksempler på power rule, og så den sidste med lige og ulige funktioner, eller even og odd. Det skal forstås sådan, at en lige funktion opfylder et f af x eller minus x er det samme som f af x, hvis funktionen er lige. Og en ulige opfylder et f af minus x er det samme som minus f af x. Og vi kan se, at den her funktion, den kan spejles omkring y-aksen, og det betyder, at det er en lige funktion, fordi funktionsværdien for negative x-værdier er det samme som funktionsværdien for positive x-værdier. Så den er lige. Tilsvarende med den her, så er spørgsmålet, om den er lige eller ulige, om den er ikke nogen af delene. En lige funktion kan spejles omkring y-aksen. Det kan den her ikke, fordi da vi har et punkt heroppe, det kommer i hvert fald ikke over i punktet her. Så sådan kan det ikke være, men det er heller ikke en spejling eller en rotation, hvor den kurve herover bliver flyttet herned. Så den er hverken lige eller ulige. Så har vi igen et eksempel på en lige funktion, fordi punkt herover kan spejles over et tilsvarende punkt herover. Det gælder for alle punkter. Så den er lige. Vi har igen en lige funktion her. Igen, vi kan tage et punkt herover, så er der et matchende punkt herover. Det gælder alle steder.
så fik vi et eksempel på en ulige funktion. Og hvis vi ser på et punkt hernede, så kan vi egentlig spejle den igennem punktet her, og så vil vi finde det tilsvarende punkt heroppe, hvor jeg bare har skiftet fortegn både på x og y værdien. Det kan vi gøre for alle punkter. Så har vi fat i... Nej, det her er ikke helt en ulig funktion, fordi den flader mere ud her, end den gør til den anden side, så den er ikke... Den her funktion ligner mere noget, der er ulige, fordi vi kan tage et punkt heroppe, og så kan vi finde et tilsvarende punkt, der ligger hernede. Og det ser ud til, at vi kan gøre det for dem alle sammen. Så den er ulige.